I denne video skal jeg snakke lidt om Hooks lov og om harmonisk bevægelse. Jeg skal beregne masser af tyngdeaccelerationer og vise, hvordan man bestemmer fjederkonstanter. Jeg starter med at skulle bestemme fjederkonstanten for fjeder 1 herude til venstre ved statisk måling. Jeg vælger ude til højre planeten Jorden og hænger loddet, som vejer 50 gram i fjeder 1. Så venter jeg så på, at fjederen den holder stille, og så måler jeg så forlængelsen ved hjælp af linealen herude til venstre. Jeg valgte det letteste lod, da jeg vil tro, at der vil være mindst kræfter, der påvirker den mindste masse. Jeg måler så, at forlængelsen er 5 cm, og jeg kan så bestemme fjederkonstanten ved at isolere fjederkonstanten k i udtrykket k gange x er lig m gange g. Og jeg får så fjederkonstanten til 9,82 med en masse på 0,05 kg og tyngdeaccelerationen 9,82 meter per sekund i anden. Jeg forklarer lige, hvorfor udtrykket k gange x er lig m gange g gælder, og det gør dette, fordi Newtons anden lov siger, at den resulterende kraft er lige med massen gange accelerationen, og der er her tale om et lodret fald, altså må accelerationen lige med være tyngdeaccelerationen. Derudover siger Hooks lov, at den resulterende kraft er k gange x, altså fjederkonstanten ganget med fjederforlængelsen, og jeg har altså derfor to udtryk for den resulterende kraft, som jeg så kan sætte lige hinanden, som så giver k gange x er lig m gange g. I det næste opgave skal jeg bestemme tyngdeaccelerationen på månen og planeten X. Jeg går ind i Masterson Springs igen, og jeg hænger så det samme lod i jeg vælger så månen og hænger så 50 gram loddet i den samme fjeder som før, og får her en fjederforlængelse, når den hænger stille på, jeg har målt den til 1 cm. Jeg beregner så tyngdeaccelerationen ved samme formel som før. Her isolerer jeg så bare tyngdeaccelerationen i stedet for, og jeg får så månens tyngdeacceleration til 1,964 meter per sekund i anden. Jeg slog så op i databogen, hvor der står, at tyngdeaccelerationen på månen er 1,623 meter per sekund i anden, hvilket giver en afvigelse på 21% i forhold til min målte data, hvilket er en lidt stor afvigelse. Så bestemmer jeg så tyngdeaccelerationen på planeten X ved at sætte den herover til planeten X og hænge 50 gram slot i. Jeg får her en fjederforlængelse, som jeg har målt til 2 cm. Jeg regner mig så frem på samme måde igen, som I kan se her, og får så tyngdeaccelerationen på planeten X til 3,928 meter per sekund. Jeg har så regnet den relative tyngdeacceleration i forhold til jorden for planet X ud, og den er 0,4. Og jeg har så slået op i databogen og kan se, at både Merkurs og Mars' relative tyngdeacceleration i forhold til jorden er 0,38. Altså er planet X enten Merkur eller Mars i forhold til de resultater, jeg har fået i hvert fald. Den næste opgave går ud på, at man skal bestemme massen af et ukendt lod. Jeg sætter her planeten tilbage til at være jorden, for der ved jeg, hvad tyngdeaccelerationen er, og hænger så det gyldne lod, ikke det røde, det gyldne lod i fjederen, og jeg får så her, når loddet hænger stille, har jeg fået forlængelsen af fjederen til at være 15,5 cm. Herefter bestemmer jeg så massen ud fra samme formel igen, hvor jeg bare isolerer massen og får den til 155 gram. Slutligt skal jeg så bestemme fjederkonstanten ved dynamisk måling. Jeg indstiller ind i programmet min friktionen til at være 0,
Og så hænger jeg 100 gram sløjet i fjederen. Her så sætter jeg så tempoet ned, så jeg kan måle, og sætter et stopwatch på, og så måler jeg så svingningstiden, som jeg har fået til, nu lige måler her, så har jeg så fået svingningstiden for 100 gram sløjet til 0,6 sekunder, som vi kan se der. Stoppede jeg den lige lidt for sent, men jeg har tidligere målt den og fået den til 0,6 sekunder for den masse. Jeg har så gjort det samme ved blot for 50 gram sløjet, hvor jeg får en svingningstid på, jeg har målt den til 0,43 sekunder. Her. Det har jeg så, disse to har jeg så, fra hvad jeg ved om harmoniske bevægelser, så ved jeg, at jeg kan udtrykke vinkelhastigheden på 2 måder, nemlig omega, eller vinkelhastigheden er lige med 2 gange pi delt med svingningstiden, og vinkelhastigheden er lige med kvadratroden af fjederkonstanten delt med massen. Jeg omskriver så det her, og får at jeg kan bestemme fjederkonstanten ved fjederkonstanten så lige med 4 gange pi i anden delt med svingningstiden i anden gange massen. Og for massen lige med 100 gram får jeg så fjederkonstanten 10,9662 kilogram per sekund i anden, eller newton per meter. Afvigelsen fra bestemmelsen ved statisk måling er så 11,7%, ikke 11,8, 11,7%. Og for massen med 50 gram får jeg så fjederkonstanten 10,6756 newton per meter, hvilket giver en afvigelse på 8,7%.